Hej alle sammen og velkommen til den 7/8. 8. episode, tror jeg, af det her spiller lotteri. Og så er vi altså klar. 3. division. Vi vandt 2 ud af 2 kampe sidste gang. Vi har vist også 2 point tilbage. Apropos 2 fra sidste gang. Og ja, hvad skal man sige? Det går meget godt, og vi håber på at fortsætte. Og ideen med serien er stadig, vi kan teknisk set, hvis jeg bliver med at uploade 2 episoder om ugen, indtil FIFA 19 cirka kommer, så skulle vi gerne nå omkring første division, hvis vi bliver klarer lige så godt. Sidste uges, eller sidste gangs træk, inden vi stoppede, var faktisk også noget, der gjorde, at jeg ser det sådan semi-realistisk at vinde igen i hvert fald. Vi fik Dele Alli en form, det er godt kort 86 rated, og vi fik Sissako, som dog ikke ser fantastisk ud, men han er fin og 1,85 fornuftig CM. Så vi spiller den sådan her i den første kamp, og det er også helt fint. Alle har holderen, og alle er glade og sådan noget. Skal vi skifte højre bak bare for sjov? Har jeg overhovedet andre højre baks med lige for tiden? Det har jeg ikke. Så får Rafinha der overspillet. Han er også en af de bedste højre baks, vi har. Men ud af det starter vi bare sådan her. Det giver 72 holderen, 84 vurderet generelt. Godt, vi har Defoe tilbage på toppen. Vi har Walcott med igen. Payet spiller. Benjet har fået ikke lov at starte. Altså, vi har nogle stjerner ude. Vi er der næste og sådan noget. Og Fylkruk og ja, Martinez. Faktisk en lige masse gode offensive spillere især. Men vi kan ikke have dem alle sammen med, og vi, igen, jeg skal nok lege med det efter, igen, hvis vi på et tidspunkt rammer en gang, hvor vi kan stille hold uden at skulle sætte nye spillere ind, hvis vi taber en kamp for eksempel, eller sådan noget, ikke har råd til nye spillere, så skal vi nok prøve at se, om vi ikke bygger et ultimativt hold med nogle gode spillere, men vi har bare for mange gode på samme pladser. Så første kamp for i dag, 3. division, hvad skal vi op mod? Et fornuftigt hold, ikke helt fuldholderen, Griezmann, Zlatans SBC Footmas Court, Kimbembe Team of the Season, Mbappe Wants to Watch Them, ja... Yeah. Nogle lidt anderledes kort, mange af dem, når man ikke ser så ofte måske, men stadig et rigtig fint hold. Dembélé, Zlat, nej, Zlat han er stor. Og en redning, Handanovic, du er en dejlig mand, jeg lægger den af. Mbappe, han taget midt på, men det er jo stadig sådan, det er jo stadig meget fint, han tager den, og ikke bare lader den gå ind. I det mindste, det er okay. Nej, hvor har han dog store folk, redning igen, repost, ja, der er mål. Nå, jamen han har skabt allerede sådan 4 chancer inden for de første 10 minutter, sådan 3 af dem kom lige sådan her i træk, men altså på nogle rebounds frem og tilbage, jeg bolden lige reddet, men rører stadig ud til ham et par gange. Læg den af midt på, og ville du gerne spille den derind, Walcott sparker, det er dårligt sparket, ikke det er hans bedste evne, Walcott. Drag back, over flad, på tværs, please, Dele, og i det debutmål er Dele jeg lige, som står det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, gode bolde på tværs. Dækker ikke fantastisk godt op, et dragback sætter ham sådan rimelig hårdt. Frisparket, Lemar, Chibot, der ligger faktisk virkelig godt. Er den så gået lige igennem en målmand, som bruger dæk som midten af målet, er lidt uheldigt, men det er virkelig en god lille sådan chipbold med tosspidsen ind til Mbappe, som bare banker den ind. Men Payet er bedre. Spin. Og straffe, tak for det. Straffespark, vi giver den ikke til Bergkamp, fordi vi kan få et nummer 2 debutmål, hvis vi giver den til Mr. Sissako. Det gør, at han sikkert er elendigt til straffespark, men chancen for et debutmål er sådan stadig mere værd i mine øjne, især fordi det er bare den rigtige side, så tager han ikke alligevel. Ja, lige præcis. Og det var ikke engang rigtige side, det var bare under målmanden. Så to debutmål til de to nye midtbanespillere. Det krævede et straffespark dog til den ene, jeg havde ikke forventet mig andet. For min bronzespiller, men nu kan jeg også godt tillade mig at pille ud i halvlejen. Walcott, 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 på tværs. Det helt til helt. Laver finden ud af banen. Driven fra en skarpvinkel. Det giver 3-2. Altså det er det Bergkamp kan, for det er ikke sådan, jeg vil ikke forvente at score på det der hver gang, men hold op, hvor har han dog et godt spark, det er helt åndssvagt, altså vildt at vi fik ham. Ja, så der er ligesom halvleje, det er meget lige, det er nok, jeg synes det er færdigt at stå 3-2, men altså vi har begge to haft chancer nok til i hvert fald at score 2, måske 3 mål. Jeg fik så også det tredje med, jeg brænder heller ikke det store, og jeg tror vi gør det, Sissako fik hans debutmål, så piller ham ud, simpelthen fordi jeg vil gerne slå ham her, og det er ikke skat jeg gør, men det spiller jeg inden nødvendigvis. Så lad os med Vidal ind på den C, og så har vi rent faktisk en fremragende midtbane, og generelt et fremragende hold, der er virkelig ikke meget, der kan pilles med det her. Og bare bekræftelse for at vise, hvad han har, så kan I se det her. Han har måske skiftet om til en 4-2-3-1 i halvlejen. Han vil virkelig gerne spille defensivt, og nu med firemands forsvar. Midtbane, kant, helt til helt, Walcott. Finde det, godt tilbage, deler jeg lige igen. Okay, det går om, vi skal bruge Dellemann lidt mere. Jeg ved ikke, jeg har altid fået en anden vane, man kalder ham Delle. Og det gør jeg bare. Det er fornavn selvfølgelig, men det er jeg lige. Det er, altså virkelig, det er to gange, hun kommer ind i feltet og står på lige præcis der, hvor jeg gerne vil have min angriber og står. Hvilket er ikke inden foran målmanden, men rent faktisk stiller sig sådan 2 meter ud i feltet, eller 4 meter meget mere på sådan en bane. Og så rent faktisk står der, hvor man bare sådan kan spille den på tværs, og så kan de bare lægge den ind, og nogen så også scoret på 2 ud af 2. Nej, den hopper simpelthen igennem til slaget sådan, okay. Han er nu vist ikke bedre, man sådan lige regner med alligevel. Jeg laver en fejl i en pasning, og så sparker han igennem, rammer min spiller og hopper igennem til Zlatan, sparker midt min målmand igen. Ud af banen, Rafinha. Nej, var det en dårlig bold, mand. Der er så meget ingen. Ui, Bergkamp løber. Bergkamp,
Nej, Driven, samle op, samle op, samle op, Payet. Ja, tager, vi scorer til 5-3. Så mange mål, som jeg vil sige altid, og det kan jeg vist også godt sige, for den her serie byder næsten altid på over 3 mål per kamp. Sådan, at jeg scorer, og så er spørgsmålet, om min modstander scorer lige så mange eller flere. Så slutter kampen ellers, så vi vinder 5-3, og det er jo meget rart, det er jo gode point og sådan noget, at vi fik vel 2 debutmål. Vi tæller selvfølgelig kun det ene som debutmål, selvom det har lidt scoret 2, og debutmål selvfølgelig også til Sissako. Så vi tager det gerne for, hvad det er. Jeg har nok bare set sådan 8 chancer, som er 8 mål, sådan cirka. Og så, lad os ellers lige tælle point. Jeg tror, det bliver en del, vi har. Hvis jeg ikke husker helt, fik jeg 2 for sidste gang, så det ender ud i ret mange point. Vi skal nok have en 3-4 nye spillere allerede nu. Så den kamp giver 11 point med debutmålen og det hele. Vi havde 2 forvejen, som sagt 13 point i alt. Det gør, at vi kan trække 3 nye spillere, så igen fortsætter vi med. Det er stadig en udfordring, og vi formår alligevel at vinde det meste, selvom vi stiller med bronzespillere og lignende, men vi har så også holdet rundt om nu, om dage, og sådan bare kan spille alle kampe. Så det går meget godt, men lad os komme ind og trække 3 nye spillere til næste kamp, og igen, vi har vundet 3 ud af 3. Så vi starter med at trække den første af 3 spillere, lad os trykke en gang, for 29, 29 er bronze. Så med en bronze, nummer 29, hvad skal vi have ud af det? Det vi skal have en højre bak, der er japansk. Ja, det kan ikke linke op til noget som helst, men det er min normale højre bak, linker heller ikke til noget som Mukuhara, tror jeg, der står. Nummer 2 træk, lad os trykke ind og se, hvad vi skal have fat i. 89, så det er guld. Og med guld skal vi selvfølgelig have noget, vi får, vi skal bruge. Det bliver Vecino, jeg ved det ikke. Fra, hvad hedder det, Uruguay. Inform for Inter. Jeg har andre spillere fra Serie A, så det kan godt linkes. Jeg har dog ikke mange, men jeg har nogen. Og så en tredje spiller ud af de tre, vi skal trække. Vi får 99, og det kunne jeg synes, vi har stadigvæk ramt 0 eller 100. Det kunne være ret fedt, fordi det sker cirka aldrig. Og det vil være en sjov måde at få nye spillere på. Men ja, okay, 99, det er stadig guld. Så med guld, en gang til. 99, kommer noget godt. Det er Aubameyang. Wants to watch. Ja, det kan vi da godt bruge, men angriber ikke. De, umiddelbart det, der står og mangler, det er virkelig et godt kort. Og så ser holdet ellers lidt anderledes ud, sjovt nok. Starter med en ny højreback, bronze. Vi skal altid have udfordring en eller anden grund af, at han bronzespiller. Jeg ved ikke hvorfor. Han er ikke det dårligste bronzekort i verden. Så fik vi Vecino eller Vecino, jeg ved det ikke helt. Fornuftig defensiv midtbanespiller. Kommer til at spille CM den her kamp, for han har faktisk gode afleveringer og sådan noget. Fornuftig højde. Holder Dele manden ind, og fordi han spiller virkelig godt, holder også Walcott ind, fordi det linker op til Aubameyang. Som simpelthen 99 pace. Hans wants to watch angriber psykopatkort. Altså han må være den bedste angriber, vi nærmest kan få. Så næste kamp. Næste person, anden kamp i dag, spiller også. Han bruger også Slattern. Hold op. Der er mange, der har lavet de her nye footmas SPC'er, som er de gamle SPC'er, som er kommet ud igen. Og så ud over det standard Premier League hold med andre footmas kort og nogle enkelte gode kort. Men det er jo heller ikke sådan et voldsomt godt hold egentlig. Så vi har fået sådan en rimelig pacey offensiv. I det vi også har... Der er ikke offside på bærkamp, vi skulle op til 1 minutter, sådan 22 sekunder. Det er fint nok, okay, ja, det gik egentlig lige op for mig nu. Jo, vi bruger en jester ved venstre kanten, men ellers er det Walcott meget hurtig, Aubameyang meget hurtig, bærkamp som okay hurtig. Det er sådan rimelig ulækkert, vi mangler faktisk bare en hurtig venstre kant. Der har vi kun fået sådan Payet og en jester. Det er ikke sådan de hurtige spillere, men bare gode spillere, hvilket er derfor, jeg vil egentlig nok egentlig hellere spille uden kanter, men læg af, læg tilbage, læg af igen, og bærkamp, okay, der er gået 4 minutter den kamp her, der er så nu 2-0. Er det okay spillet? Og det er bare bærkamp igen. Jeg synes, den mand kan nærmest ikke brænde en chance. Og det er jo bare mere en oplæg. Nej. Hvorfor er der sådan plads til Ibra? Okay, det er... Faktisk okay at holde fast. Jeg ved ikke, med vilje han tog sådan lidt mærkeligt, sådan kropsfinte-agtigt. Det ser ud som om, jeg tænkte sådan, nu skyder han. Så trækker han bare en træk videre. Jeg ved ikke, om det var meningen, det der no-touch dribbling. Eller om det bare var sådan en dårlig berøring. Og hvor mere en for plads. Hvor han dog sindssygt hurtigt. 3-1 efter 18 minutter. Han ser hullet og løber sådan ind i det ting, man spiller ham i dybden, fordi han har mulighed for at nå den. Han løber bare bolden op på sådan altså halv sekund. Det er lidt imponeret. Altså jeg satte den for at se, om jeg kunne nå den. Det var også muligvis dumt af mig, men jeg så muligheden, at jeg synes, han var for længere med at tage berøringen, og det var han også. Jeg rammer også bolden over manden, tror jeg, men altså, man rammer ikke nok til, at du er væk fra ham. Altså jeg rammer vel, går frem der. Ja, okay, jeg rammer kun manden, var det sådan over for at trække rundt om. Jeg ved ikke, om min bronze højre bakke lige tænkte, hey, der er simpelthen ikke straffe. Synes det er et problem at have en bronze højre bakke, ikke? Altså, jeg løber sådan en meter frem, så nu trækker jeg en ny offside, så han ikke kan nå at få bolden. Min højre bakke er bare stående på lidt sådan nede. Ej, hvor er det dumt, og så en skuldertakling på slags, så han giver straffe. Jamen, jeg er kæmpe fan af det her. Ja, jo. 3-3 på en halv time, altså hvad? Så halvleg, og det er jo, jeg spiller tid, når jeg giver ham mål. Altså, jeg giver ham i hvert fald 2 af hans mål, fuldstændig før jeg havde. Og skaber selv nok chancer til at i hvert fald at score en 3-4 stykker. Det er dumt. Nej, hvorfor er det, at man kan løbe væk fra mig? Okay, det er godt spillet. Igen, fint spil. My god, synes alle skud er bare bedre end noget, jeg nogensinde har præsteret i mit liv. Altså, jeg spiller ikke kontraangreb. Venter bare på slags, han gør, hvad han vil. Oh my god. Han gør virkelig, hvad han vil, til gengæld. Vi pauser og bruger skift ud.
Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Det, han er jo ikke rigtig brændt andet end måske en chance indtil videre. Det er sådan lidt tynd, men det gør spillet igen. Han lidt spillet op på Slattern. Venter på løbende. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke røre Slattern. Han er større end mine spillere. Læg den af. Vidal, langskud. Stolpe, selvfølgelig. Hvorfor ikke? Der er så god plads ind i midten, men lad os lade mig spille den til dem. Åh, oh, please. Ej, så brænder du. Og prikker den. Ja, tak. 4-4. Puh, ja, ikke den skarpeste afslutter indtil videre. Han har haft sådan 3-4 gode chancer i kampen og scoret red. Han er oppe på 2 måske nu, men han har i hvert fald også brændt 2. Backkamp. Indenom. Helt ud. Please, Aubameyang. Ja, tak. 5-4 efter 90. Er det et debut-hattrick? Det havde vi også i sidste episode. Det burde ikke være nemt, men selvfølgelig med folk som Ben Yedder og Aubameyang, så kan det selvfølgelig ske. Og det får jeg det sag lige efter. Han har tilgivet Aubameyang for at misse lidt for mange chancer af mig for at give lidt for mange mål væk, fordi jeg i hvert fald målet til hans andet og hans tredje mål giver jeg, altså det giver jeg væk, fordi jeg undervurderer ham, og det er min egen fejl. Ud fra statistikkerne synes jeg, det er fair. Jeg har 17 chancer i alt, han har 9. Jeg skaber rigtig med chancer, og jeg har også sådan faktisk dårlig afledningsposition, jeg spillede heller ikke særlig godt, og sådan okay boldbesiddelse og sådan noget, men stadig fint, vi vinder, jeg er godt tilfreds, det giver mange point, jeg går ind og tæller, det debut-hattrick giver vi ekstra for, så ekstra for debutmål, ekstra for debut-hattrick, og så videre og så videre. Så det giver 12 point, og så det er jo nok til at trække 3 spillere, og det er oveni, vi havde 1 point før, det er 13. Ja ja, okay, jeg har 13 point i alt, bruger selvfølgelig 12 af dem, trækker 3 nye spillere igen, og spiller den sidste kamp, så indtil videre vandt vi igen, det var rart, jeg tror ikke, vi skulle til at få udgjort den kamp, det ville være unødvendigt. Men samtidig så endte det så også ud i, at vi rent faktisk får 3 nye spillere. Så for 12 nye point bruger vi alle 12 og trækker 3 nye spillere. Vi trykker første gang, vi får 40. Det er en af alle, lad os komme ind og se, hvad vi kan finde. Så en af alle, kom så. Et eller andet oveni, det er et VM-kort. Det kan vi ikke bruge noget at trykke alle igen. Får en angriber. Ja, det er ikke super. Hvad gør vi der? Okay, ja. Nå, men Notas, det er jo ikke fantastisk. Og vi mangler stadig 2 spillere mere, så vi trykker igen. 99. Vi fik også 99 for sådan 2 træktid. Nå, men vi tager det selvfølgelig med glæde. Så min guldspiller. Hvem skal vi så fat i? 99. Giv mig noget, vi kan bruge. Lopez. Hey, han er midterforsvar. Spiller også i den spanske liga. Han er så inform. Ja. Altså, det er bedre, ham jeg har lige nu. Og så er det sidste træk for den her gang. Vi får 60. En af alle igen. Kom, så med et eller andet, vi kan bruge sådan noget. Et andet fantastisk centerback. Det er den franske liga, det tror jeg det er. Han ser ikke fantastisk ud. Wow. Walongwa. Så det sender os ind til dagens sidste kamp med det her hold, om det er jeg ikke sådan super glad for, men det kunne da være værre, hvis jeg var påstå. Vi har fået Lopez. Det er en opgradering på en plads, som jeg faktisk har brug for en opgradering til. Igen, det skulle ske på et tidspunkt. Vi rammer næsten aldrig gode backs, eller centerbacks, for den skyld forsvarsspillere generelt. Det er meget sjældent, men vi har byttet rundt på lidt af det, og nu spiller vi uden Kandler, vi spiller med Ben Yedder igen, og Aubameyang får ikke lov at starte. Selvom han er god, så er der også en god indskift at have, fordi Monique ikke har kun få en halv leg. Men Notas er ikke specielt god. Altså, det er sådan en udfordring, og det samme med Walongwa. De rynder ud i halvlejen, begge to. De der sølvspillere, hvis ellers ikke vi får en nem modstander. Dagens tredje og sidste modstander. Skal vi have 3 ud af 3 sejre? Han, okay, lånekort og footieskort og lånekort og ikke det bedste hold i verden. Men altså, det er jo stadig et hold. Det skal han da have. Læg af Manotas. Kom nu, debutmål. Nej, så brænder han her først. Det var den bedste chance, du længe for at få et debutmål. Sparker han bare lige målmand. Så nu har jeg lidt langsommere midterforsvar. Det spiller ham altså ret meget på. Han får simpelthen mål på det der. Det gør han faktisk. Fint indlæg. Godt lagt tilbage. De lå godt nok i første gang afleveringen lige hvor de skulle. Og en okay afslutning. Det er simpelthen en mand med lånekort og et footies-hold, som rent faktisk kan finde at spille FIFA. Please. Hver kamp. Første gang. Ja tak. Nej, undersiden overlægger. Hvor er det? Det gør min modstander virkelig. Hold da kæft. Lægge af, please. Ja tak, 1-1. Bærkamp altid. Seriøst, så når vi tjekker statistikken på ham efter den kamp her. Jeg ved ikke, hvor mange mål han scorer, men scorer han ikke der sådan hver kamp, og nogle gange scorer han 2-3 mål? Cancelo? Nej. Der er straffer, der ikke? Jo, jeg tror ikke, jeg cirkel, det gør jeg. Det er helt rigtigt, det er slet ikke det. Jeg formår mig at mistime det så meget, at jeg bare tager benene på ham i stedet for. Jeg prøvede bare sådan det der lange ben i forhold for, at det står et indlæg. Total mistimet, sådan fuldstændig sindssygt meget. Tager bare benet. Kigger en vej. Sparker han så derovre? Nope, det var jeg faktisk for at kigge derovre, måske ikke for at sparke dem. Ja, okay. Så jeg er bagud, og det er mere fortjent den her gang. Han spiller langt bedre end nogen, vi har mødt i den serie her, tror jeg næsten. Og han har en væsentligt dårligere hold, men han holder bare i bolden. Og så spiller han stille og roligt rundt, der giver han ikke rigtig meget mulighed for at angribe, fordi han står ret langt tilbage, og så når han får bolden, spiller han bare sådan på tværs. Hvor det bare ikke meningen hele vejen, altså. Ui, please. Ja tak, 2-2. Heldigt. Totalt tilfældigt, prøv at spille til bærkamp. Jeg tager det gerne. Hold op, hvor har han mange mand tilbage. Altså, jeg løber kontra på med Ben Yedder og Aubameyang og Bergkamp. Og jeg spiller mod 5 mand. Prøv at se det her. Prøv at se, hvordan han stiller op. En mand over midterlinjen. Og så ellers bare ned og dække af for løbende. Ikke noget med at presse. Ikke noget med at gøre noget som helst, men er så stille. Ja. Spillerstil.
sjældent set nogen spille så seriøst med et hold, som overhovedet ikke hænger sammen. Altså, han spiller jo ikke med et rigtigt hold, og alligevel spiller han super seriøst. En gang sådan tålmodigt spiller mod ham, og så lukker han også bare op. Før næste får fat i den, og laver Rainbow Flick, og... Jamen, det vil ikke tælle for et skillemål, fordi det går reelt set galt, men Rainbow Flicket ender faktisk med at sende bolden med et par afveje på vejen. Så ender den faktisk med bolden ind med Benjetta, fordi den rammer en mand eller sådan noget, da den falder ned, og så rammer den Benjetta, jeg ved ikke helt, hvad der sker. Og den vinder så 4-2, og der har været latterligt. Var det 8 mål, og så 9 mål, og så 6 mål i alle kampene? Det er jo fuldstændig latterligt, så mange mål, der skulle være i dag. Men igen, slipper jeg stadig med en sejr, og vi lukker altid mål ind, og jeg forsvarer virkelig dårligt. Hold op, jeg spillede dårligt i dag. Så den kamp giver 8 point. Der var ikke så meget specielt, der var ikke nogen debutmål, eller noget sådan vilde mål, eller hat-tricks, eller noget som helst. Fordi at vi fik en dårlig angriber, som virkelig var dårlig grund til, at jeg synes, jeg havde det så svært i første halvleg. Altså 2 meter forsvar, det gjorde det fint. Jeg lukkede stadig mål ind, men de gjorde det helt okay. Så 15 point nu, 5 sejre ud af 5 i 3. division. Næste gang kan afgøre, om vi skal rykke en division op mere allerede næste episode. Så lad os finde de 2 nye spillere. Vi trykker første gang for nummer 6, det er en bronzespiller mere. Det skal jo ske. Så vi trykker en gang på bronze, og hvem skal vi have? En højre midt, der hedder Lampe, eller Lampe. Lampe, vil jeg nok tro, eller sådan noget i den retning. Og så nummer 2 tal, hvem skal vi have? Så her bagefter 10, så det er en af alle. En af alle, vi trykker, om vi har stadig aldrig fået 0 eller 100. Det er Jason Puncheon, som er en CM for Premier League, spiller for Crystal Palace. Igen, ikke det dårligste kort i verden. Jeg kan lave noget engelsk nu med Dele Alli og sådan noget. Det kommer jeg måske til. Så ikke fordi holdet kommer til at se sådan her ud i næste episode, men det er selv nogle af de spillere, vi har prøvet i dag og sådan noget. Nu er Puncheon og ham der den nye Lampe eller sådan noget, er inde på højre kanten, og Puncheon inde på en CM. Vi bytter rundt på noget af det, får plads til bærekamp information, hvor det giver mening. Jeg skal bare ud af kanter og nok også en offensiv midt og sådan noget, så måske kun en angriber. Jeg finder ud af et eller andet til næste episode. Men hvis det er en ny episode, så skal jeg lægge noget like på den hernede under. Det bliver sat stor pris på. Udover det, abonner på kanalen, skriv en pæn kommentar, send noget pænt at sige om serien, eller måske jeg glemt nogle point, måske er der et eller andet, jeg gerne vil se, jeg finder på, eller putter ind i serien, eller et eller andet. Skriv noget i kommentarerne, så læser jeg altid alle kommentarerne selvfølgelig. Så ellers, hvis det er en ny video, så vil jeg bare sige, at I meget gerne vil smide like, det har jeg sagt, men jeg gør det likes. Så gør det, hvis I har lyst. Så udover det, tusind tak fordi I har set med, og så ses vi i næste video.